jul herovre. Der er en del mokaj eller et eller andet. Nej, det er aldrig godt. Prøv lige at holde jer, prøv lige at finde kameraet. Tænk lige over det, så sender jeg finder jeg ud af noget af det. Og jeg synes simpelthen også til alle Reno-spillerne, de har været så seje i dag. Og det har været en ren fornøjelse at komme herud til det, regner lige så nu. Og spille fodbold sammen med jer, og se hvor gode I er alle sammen til at spille fodbold. Derfor så skal I have en lille præmie alle sammen, og det kommer Peter og jeg lige med. Fordi det er i hvert fald fortjent. Så hvis I bare bliver stående der. Ej, sådan. Sidst tilbage. Det er med bælge. Ja, det er med bælge. Ja, det er min lille. Ja. Det bliver klal. T-shirts, wow. Ja, det er godt. Hvad er det? Jeg står på en gang. Anna! Nikolaj! Nå, du skal have præmie også. Kom nu, du skal have præmie. Ej, det er synd for barn. De fryser. Lad os se. Åh, det fryser. Ja.